Jeg stopper med at lave video, fordi det er på jeg ved godt, det er lang tid siden, men jeg kommer til at lave nogle videoer, inden jeg stopper. Jeg kommer til at lave sådan 3 i dag. Det var så det. Jeg stopper indtil jeg rammer 100. Fordi, jeg gider ikke have nogle videoer. Men jeg synes ikke, jeg får ikke nogle subscribers. Jeg har kun sådan 18 eller dem. Så jeg stopper indtil jeg rammer 100. Så ja. Men så I må bare hjælpe mig. Fordi jeg har gjort jeg laver edit, og jeg ved godt, jeg bruger også templates, men jeg har ikke tid til at lave edits, men jeg har skrevet mange edits. Men please like den her video, så bare det virkelig hjælper ud. Plus jeg fik et bistik, så jeg kan ikke rigtig gå på min fod, så det går virkelig ud, når jeg går på det. Så jeg kan ikke hjælpe jer så meget, så det er jeg, der skal. Så sidst.